Nu Ja, du optager. Nu Han har ikke noget skål. God aften. Det er chili-smagning, eller chili-claus. Og det er familien Dahl. Og Vestland og Halik. Stormstyrke. Stormstyrke. Hvad? Jens? Hvad stormstyrke har vi? 10. Der er ikke en grønne. Jeg troede, at vi var Tisted, så er vi afghansk styrker, er det ikke? Nej, det er kun 10. Det her det er nogle meget milde nogen. Det er nogle milde nogen til at Vi skal lige have skyllet lidt. Ja. I er fandme åndssvage. Så gør vi sådan her. Ja. Jeg får det. Så skal vi have skørt dem sådan her. Hvad skal vi sige? Så et stykke der. Ja. Hvor mange er vi? Vi er 4. Vi er 4. Nej, 1, 2, 3, 4. Vi er til 4, ja. Så gør vi sådan. Ja. Så er vi 4 stykker her. Ja. Fint. Det er 100 til mig. Hvorfor fanden skal jeg starte? Du får den til største stykke. Får du her den der. Også to. Ja, så tager jeg den der. Så siger vi... Så siger vi skål. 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 Stormstyrke. Stormstyrke. 10. Hallo. I er fandme tåbelige. Det er meget god frugtsmag. Det smager jo godt. Det er ikke noget vand. Det er faktisk frugtsmag. Det er ikke noget til nogen ting. Men jeg kan godt begynde at gøre det. Jeg kan begynde at gøre det. Nej, jeg kan ikke. Jeg kan ikke have nogen løsning. Det kan jeg overhovedet ikke. Det synes jeg smager skide godt. Det er ligesom at drikke sådan noget... Sådan noget... Hvad sådan noget, du drikker ud i bilen? Hvad det hedder? Eddike. Eddike, ja. Jeg synes, jeg begynder at få tår i øjnene. Det er hvad jeg tror, jeg tager ikke mere. Jeg kan ikke smage noget. Jeg har ingen kommentar. Det synes jeg ikke. Det er for fint, det her. Jeg tror, vi tager et stykke mere nu. Ja. Så kan vi også godt, Jonas. Ja, jeg tror, tager et stykke mere. Ja, vi skal ikke tro, det er noget. Ja, skål. For helvede. Så skal vi lige tage den op igen. Ja, den støtter jeg mig igen. Og så skal vi jo køre den. Jo. Jeg føler ikke noget, der kommer ud af ørerne. Heller ikke mere. Er det min tunge, der er værst? Er det for mildt? Det sidste stykke, der var sgu i hvert fald stærkt. Ja, den var lidt stærkere. Jeg synes, det var ret stærkt. Det er ikke sådan, at det begynder at komme ud af fingrene. Nej, ikke endnu. Nej, så vi skal have noget, der er stærkere. Ja. Jeg kan godt mærke min øje. Skal jeg hente nogle grønne? Nej, du skal bare... Ja, det er fint. Det her, det skal ikke på nettet, vel? Ja, det er fint. Jeg synes, det er ikke så meget i kroppen. Det er mere op i mine øjne, og så ind i munden. Det er også mere i munden. Ja. Fra helt hulet til i halsen, sådan. Det var galt. Det går da meget godt. Ja. Men det var vist... Det kan jeg godt finde. Det er jo! Jeg går ud her, kan jeg det er jo! Nå, men det var den der vindstykke 10 der. Vi tager en 20'er næste gang. Fordi det her, det er ikke nok, jo. Men det er godt, men i munden, det. Det er min mund. Hold da, ja. Hvad er det? Det er helt vildt. Det er det sidste. Ja, den var stærk. Men der var den stærkere af. Ja, skal vi sige tak for i dag til... Jonas, kom lige med skyld lige en grøn. Jeg tror ikke engang, grøn, det er stærk, var det? Nej, det var det. Vi må ikke drikke, jo. Hvorfor ikke? Det var det. Det er rødvin. Der. Men er det tørstigt nu faktisk, sådan ud? Og du tænker mig at slukke branden. Hvis man kunne det. Hej, Bosse. Hej, skat. Jamen, så siger vi skål. Og det er da godt, det her. Jeg ved ikke, om det er godt for rødvin. Så bare vent til i morgen. Hvorfor skal ikke bolde mig nu? Jeg synes, det er meget, meget stærkt i munden. Nå, skal vi med det? Ja, skål. Skål. I prøver? Ja. Skål. Det tager da meget lille mund, det skal jeg godt sige. Bosse. Jo, Jo, det den er er det. god.
I god rødvin. Vi også. Så, Ole, så må du gøre en kort.